Hej, jeg vil nu vise, hvordan man laver pop-up tavler på en eksisterende tavle i et eksisterende felt, som i det her tilfælde hedder jeg vil se. Der står ikke noget i feltet lige nu, fordi jeg skal starte med at lave en ny tom felt oven på det eksisterende felt. Og så ser det ud som om det gamle forsvinder, men det gør det ikke helt. Jeg lægger det herinde midt i og justerer det til med piletasterne. Og så går jeg op i farvevælgeren og vælger at gøre det gennemsigtigt. Nu har jeg lagt et tomt felt oven på det eksisterende felt. Det felt skal aktivere min kommende pop-up tavle. Jeg vil nu skrive det, som jeg gerne vil have sagt, når jeg trykker på feltet. Og der skal stå, jeg vil se. Ja. Nu ligger der en tom tavle med tekst ovenpå den tavle, eller oven på det felt, hvor billedet er. Nu vælger jeg så at lave et felt som start til min pop-up tavle, og så kopierer jeg det felt ned til 4 felter her. Og så kan jeg flytte det og justere det ind, så det passer ind her. Godt. Det næste jeg skal gøre nu er at gå op i dynamiske felter og klikke på opret pop-up tavle. Tavlen bliver nu oprettet, og jeg sørger for at gemme det der, hvor min grundlæggende tavle er, som ikke er der, hvor den automatisk, nødvendigvis der, hvor den automatisk gemmer det, men i den map, som jeg har liggende på skrivebordet. Jeg gemmer det som jeg vil se, og jeg har haft det gemt en gang, så jeg gemmer det bare oven i den gamle og siger erstat. Nu skal jeg så vælge nogle ting, som jeg gerne vil se. Og jeg havde tænkt på noget med biograf. Film i bio. Sådan. Jeg har tænkt på noget med teater. Og så tænkte jeg på noget med CD, DVD. Skal jeg prøve at se. CD. Yes. Eller TV. Nu har jeg så de her 4 muligheder. Det er nogle ting, jeg gerne vil se. Og så kan jeg, ligesom jeg har gjort på de andre tavler, fortælle, at de skal afspille det, der står i feltet. Film i bio. Jeg dobbeltklikker på det felt, hvor jeg gerne vil have det sagt. Teater. Og så siger jeg okay. Dobbeltklikker. Afspil meddelelse. Brug felttekst. CD. Okay. Afspil meddelelse. Brug felttekst. TV2. Okay. Ja. Nu har jeg så fået dem alle sammen gemt her. Det eneste jeg mangler lige nu, det er en lille felt, som hedder gå tilbage eller returfeltet. Og det skal bare være sådan en lille en her med et tegn for tilbage. Sådan vælger jeg at lave det. Man kunne godt lave det på andre måder. Nu går jeg lige op og siger, at det skal være fed skrift. Sådan. Og så skal jeg lige have fortalt, at det der felt, skal jeg lige op i piletasten her, og fortælle, at det her felt, det betyder skift tavle. Undskyld, jeg mener tavle skift og retur til forrige tavle. Og så siger jeg OK. Denne kommando gør placere en lille grøn pil hernede, og den pil fortæller, at der er en handling knyttet til det felt. Jeg vil gemme nu min pop-up tavle her. Gå op og sige gem.
så minimerer jeg den. Jeg mangler nu kun at lige gøre den tekst fed, ligesom jeg har med alle de andre. Og så mangler jeg at sige, at den her tavle skal gøre det, at den skal afspille det, der står i tavlen. Jeg vil se. Og så skal den gå til pop-up-tavlen. Og den skal gå til den pop-up-tavle, der hedder jeg vil se. Og så siger jeg UK. Og så siger jeg UK. Og nu skal jeg så prøve den af. Jeg trykker på Control-tasten ned. Og så trykker jeg på U. Og så er jeg i gang med at prøve den af. Trykker nu på tavlen. Jeg vil se. Film bio. Teater. CD. CV2. Og så kan jeg gå tilbage. På slutten trykker jeg på Escape-tasten. Og så siger jeg gem. Så gemmer jeg hele monolitten. Og så er jeg færdig.